Den aalborgensiske billedkunstner Niels Slot tegner i sin nye bog et billede af et Aalborg i forandring på godt og ondt. 3 tegninger om dagen i en hel måned. Det er det dogmeagtige krav, billedkunstneren Niels Slot stillede sig selv for et år siden. Aalborg er rammen om de kommenterende tegninger, der nu udkommer i bogform. Man kan jo sige, det både er det er en naturlig ting for mig at gøre det, ikke? Og måske endda en pligt, det ved jeg ikke. Der er for eksempel hug til boulevardens hullede belægning. Boulevarden synes jeg jo nok efterhånden ligner en større skandale. Altså, siden dengang er det jo så gået helt galt, at man nu lapper granithullerne i vejen med asfalt. Ikke? Kommentaren til Musikkens Hus er ikke til at misforstå. Jeg fandt det dyreste, flotte stort stykke akvarelpapir og signerede det Musikkens Hus og signatur. Og så ellers gabende tomhed. Mellem øjebliksbillederne er der masser af folk og dyr. Det er som sagt sådan en masse gode mennesker, ikke? Og dyr i zoologisk have og så videre. Ikke? Så det er også dem, jeg